Gangstyle, hvis du ser med her, ikke? Det her, ikke? Det er noget af det mest grænseoverskridende, jeg nogensinde har læst i noget blad. Jeg er så meget til små piger. I kan se, at Selina er gang lort. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Og jeg er så ked af det. No. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. That I love you.